Vi er Autorola Group, og vi sælger biler online, og vi leverer softwareløsninger til bilbranchen. Vores far var brugtbilsforhandler i Langeskov på Fyn, og det vil sige, at vi er jo vokset op i miljøet omkring handel med brugte biler. Og i 1996 fik vi ideen til, at fremtiden nok var at sælge biler elektronisk. Hos Autorola er vi born global, og vi har datterselskaber i 20 lande på nuværende tidspunkt, og vi har kunder i mere end 40 lande. Vi har tre forretningsområder. Det ene er Autorola Marketplace, hvor vi sælger biler lokalt og globalt. Så har vi det, vi kalder Indicator, det er Big Data Market Intelligence. Og så har vi det, vi kalder Autorola Solutions, som er systemer til styring af store bilflåder. Jeg tror, vi skaber rigtig meget værdi for vores kunder, og vi har været first mover på mange af de områder her. Så vi var egentlig først, der byggede en europæisk platform, man kunne sælge biler lokalt og cross-border i Europa. Så jeg tror, den first mover advantage, det har været en stor ting.